performance. Ved at lægge på det her forslag for hånden, at jeg vil være bedre til at have lejesærte i Vilborg, men familien Østergaard. Kauke har 28 på bygning, 838 for vridenskaber, med en anden 9 for tynd, og lige og sind, så har han altså også 8 for pas. Og 4 for året. Afkommen har selv 58 vridenskaber, og 8 for fysik. Hector von Bødskåren havde Henrik Philipsson. Bor lige i stykke ude for Helsingborg i Sverige. Han er taget med 824, 816 i fysik, 8 i videnskaber med den anden 9 for galop, og 9 for form under rutter, og 8,5 for pas. Og så er han altså også deltaget i 4 konkurrencer. Jeg er sikker på, at jo mere de klapper af, jo mere har de nødt til at redde på midterlinjen, der viser frem over for dommerne. Det er jo der, vi bedømmer modeller. Og det er altså Hector von Bødskåren.